på Moesgaard kommer vi tæt på historien. Vi kommer bag om genstandene i udstillingerne, og her kommer vi helt tæt på vikingetidens Aarhus, Aros, hvor vi kan følge 7 personer, som vi ved alle sammen havde en eller anden form for rolle, en tilknytning til Aros. Det kan være den første biskop Reginbrand, som efter et kirkemøde i Ingelheim i 948 kom til Aros for at forkynde det kristne ord og sikkert grundlagde den første kirke. Man følger Reginbrand gennem byen, ligesom man kan følge dronning Tove, som er Harald Blåtands anden kone, og får hans personlige fortælling alt, hvad han ser, oplever og tænker gennem byen. Det er funderet på faglige facts og den viden, vi har fra arkeologiske udgravninger og fra litteraturen. Og der er en tip bag på hver, som udløser fortællingen, og hver genstand har sin personlige fortælling i en sanselig rejse gennem Aros, ud og sejle på verdenshavene og ud til fjerne destinationer, hvor man følger hver person.